Mangans oxidationstal. Teori, reduktion og oxidation. En reduktion er en optagelse af elektroner, en oxidation er en afgivelse af elektroner. Ved de her to, der sker der en omdannelse af ioner. Totalreaktionen af en oxidation og en reduktion kaldes redoxreaktionen, og nedenunder der kan der ses et eksempel på en redoxreaktion. Og som det kan ses, så sker der ved en redoxreaktion en overførsel af elektroner. Teori, redoxreaktion. Da elektroner ikke kan eksistere frit, efterfølges en oxidation altid en reduktion. Og det kan man også se på eksemplet. Her er der først en oxidation og så en reduktion, som giver en redoxreaktion. Ionerne, der dannes, samles i et iongitter. Metaller afgiver elektroner og danner positive ioner, mens ikke-metaller med undtagelsen af ædelgasserne optager elektroner og danner negative ioner. Spændingsrækken. Metallers spændingsrække. Spændingsrækken gælder for elektronoverførsler, som foregår på grænsefladen mellem metallet og en vandig opløsning. Et metal kan afgive elektroner til ioner af de metaller, som står længst til højre i spændingsrækken, og jo længere mod venstre man går i spændingsrækken, jo mere villig er metallet til at afgive elektroner. Formålet og materialerne. Formålet med forsøget er at udføre 3 redoxreaktioner, hvor mangan optræder med forskellige oxidationstal. Materialerne vi brugte var en petriskål, en minispatel og universalindikatorpapir til at måle pH-værdien i del 2, et bægerglas på 5 ml og plastikpipetter. Kemikalierne vi brugte var kaliumpermanganat, svovlsyre, natriumhydroxid og natriumsulfit. Første forsøg, der tog vi en spatel fuld natriumsulfit og opløste i 3 ml vand. Opløsningen dryppede vi højre side på petriskålen, hvorefter vi tilsatte 1 dråbe svovlsyre, som gjorde opløsningen sur. Oven i det her, der tilsatte vi en dråbe kaliumpermanganat, og i venstre side dryppede vi en dråbe natriumhydroxid. En dråbe kaliumpermanganat, hvorefter vi så sammenlignede farverne. I del 2, der målte vi først pH-værdien for den her natriumsulfit opløsning, og så i petriskålens højre side dryppede vi så en dråbe af opløsningen, og vi tilsatte en dråbe kaliumpermanganat. I venstre side der dryppede vi også en dråbe kaliumpermanganat, og her blev sammenlignet i farverne. I del 3 der tog vi noget af opløsningen og dryppede i petriskålen højre side, hvorefter vi tilsatte en dråbe natriumhydroxid, som gjorde opløsningen basisk. Herefter tilsatte vi en dråbe kaliumpermanganat, og i venstre side der dryppede vi også en dråbe kaliumpermanganat og sammenlignede til sidst farverne. Resultater. I del 1, der blev pletten i venstre side, den blev mørkelilla, og pletten i højre side, den blev lyselilla, altså næsten gennemsigtig. Og ligeledes i del 2, der blev kaliumpermanganat mørkelilla, og den anden, den koagulerede og blev brun. Og i del 3, der var permanganat stadig mørkelilla, og pletten ved siden af, den koagulerede, og den var grøn med brune stykker i, men farven den forsvinder lidt efter noget tid. Her der ses så bægerglasset og petriskålen vi brugte, og natriumsulfitten, som vi lavede en opløsning med, som det ses her, hvor vi har 3 ml vand. Og her der ser vi så, hvordan vi drypper det ud på petriskålen. Og så er der resultaterne her fra del 1, og der kan vi så se, at den er helt gennemsigtig, den med opløsning. Og resultaterne fra del 2,
har vi målt pH-værdien, som er 9. Og så kan vi se, at pletten den er koagulær og brun. Så er der resultat for del 3. Og ved at røre rundt i det, så kan vi se, at den bliver grøn, og så forsvinder den. Og så har vi regnet oxidationstallene for de forskellige, eller de 4 mangananforbindelser. Og for eksempel med den første, der har vi X, som er manganan, da vi ikke ved, hvad det er endnu. Og vi ved, at oxygen har oxidationstallet -2. Så det vil sige, da der er 4 oxygener, så ganger vi 4 med -2. Og så kan vi se også, at det hele har en ladning på -1. Og så ved at regne den ligning ud, så får vi så +7. Og ligeledes gør vi med resten. Ja. Og her der ser vi så resultatbehandlingen. Så skal vi finde ændringerne. Og her, der kan vi se, at den stiger med 2, for der står 4 her og 6 her. Den 2 deler op. Og så denne her, og denne her over, der kan vi se, at der står 7 her, og så står der 2 her. Så det vil sige, at den går 5 ned. Så ganger vi over kors, så det vil sige den her, og den her, og den her.
Ja, og så ligeledes der har vi gjort med de andre. Der har vi også afstemt dem, og der kan vi så se, at resultatet nede for. Ja. Og det samme med den næste igen, der har vi gjort på samme måde som i videoen, og resultatet af den afstemte redoxreaktion kan også ses for neden. Desuden så har vi også regnet oxidationstallet for sulfat i den her, og det kan også ses. Og det samme har vi så gjort i den sidste også. Her blev farven så grønlig, og resultatet af den afstemte redoxreaktion kan også ses nedenunder. Og som konklusion, der kan det konkluderes ud fra vores iagttagelser og udregninger, at de 3 mangananforbindelser, der har forskellige redoxreaktioner grundet de forskellige oxidationstal. Ja, der sker 3 forskellige redoxreaktioner, på grund af at de har forskellige oxidationstal.